Imergo Brønderslev i Nygade er i disse dage ved at sætte nye varer på hylderne. Butikken har været lukket, siden en påsat brand den 11. april gjorde, at man måtte lukke ned. Siden har man arbejdet på at istandsætte lokaler, og nu er man altså kommet så langt, at et åbningsdato er fundet. Nu arbejder personalet hårdt på at få gjort det hele klar til den store dag, hvor man igen kan åbne døren og byde kunderne velkommen. Simone, for et stykke tid siden, der var der jo lige pludselig en brand herinde i Imergo. Og det har jo sådan været lidt ud omkring, hvor folk de har sådan spurgt, hvad sker der så? Lukker de, eller hvad gør de? Og det ser ud, som om der sker noget herinde nu. Ja, jamen branden den fik rimelig godt fat, og det endte faktisk med, at vi har fået skiftet gulvtæppet ud, og vi har fået helt nyt inventar ind. Så det bliver en helt ny butik, folk kommer ind og oplever her den 30. Så man kan sige, I åbner altså. Det kan vi i hvert fald godt bekræfte. Og hvornår siger du, I starter op igen? Vi starter op her den 30. juli, hedder det. Og der åbner vi med kæmpe brag og kører nogle gode tilbud, og der kommer noget annoncer ud og noget nyhedsbrev ud, så folk har noget at glæde sig til. Og hvordan var det sådan lige at vågne op til, at det hele her det havde stået i flammer, eller i hvert fald i røg, kan man vist roligt sige? Jamen, jeg sad egentlig derhjemme om aftenen der, og blev først ringet op, at alarmen var gået, og det var nok bare teori, og jamen, det var fint nok, og så blev jeg ringet op 5 minutter efter, at der var faktisk brand hernede. Så vi skyndte os ud i bilen og kørte herop, og kom egentlig op til en butik, der var fyldt med røg. Det var lidt skræmmende, og specielt at finde ud af, at det var en påsat brand, det synes jeg, den ramte lidt hårdt, men vi er på rette vej nu igen, og glæder os virkelig meget til at åbne og komme tilbage til byen. Når sådan noget her det sker, så er der jo nogle gange, at man sådan, også får lidt tid til at tænke, hov, er der noget, vi kan gøre anderledes, og har I noget nyt, I kan præsentere hernede for kunderne? Ja, altså vi har jo faktisk valgt at udvide vores sortiment med lige godt 900 varenumre, så vi får mange, mange flere varer ind i butikken, og der bliver mange flere ting at vælge til gave fremover, og ja, det bliver rigtig godt.